Hej, så er vi tilbage. Hej. vi har lige set vores julemodel løbe i Tørrelsen. Mor. Spis chokolade. Det var, ja, det var rigtig fedt. Ja. Det var sjovt. Ja. Og nu skal jeg så også blive udfordret. Og hvad skal vi så udfordre os med den her gang? Ja, altså jeg har jo tænkt på chili. Om det bliver chili, det ved jeg ikke. Ja, det finder vi ud af. Ja. Men følg endelig med. Hej. Ja, hej.